Vi har lavet et PowerPoint, og vi vil rigtig gerne fortælle lidt om biobrændstoffer. Og det er lavet af os. Biobrændsel. Okay, jeg har valgt at fortælle om forsøget undersøgelse af gæring, da det er relevant i forhold til biobrændsel. Formålet med forsøget var at undersøge, om der dannes CO2 i reagensglassene. Gær kan udnytte energien, som er i glukosen, via to processer, som man kan se øverst. Ja, det er den første. Den første del er, hvor gæringsprocessen bliver omdannet bliver til respiration og danner CO2, H2O og energi, som man kan se i formen. Derefter tilføres gæringen videre, føres gæringen videre til alkohol, etanol og stadig energi, hvilket vi kan se her. Der er forskel på, hvor effektiv gæring er under forskellige forhold, fordi gæringsprocessen formerer sig bedst, dermed hurtigst, i varme, mens det kræver længere tid for processen at formere sig i kulde, som man for eksempel kan se, når man skal bage boller, og man sætter det til at gære over natten i køleskabet. I vores forsøg lod vi dog ballonerne stå over natten, hvilket resulterede i, at ballonen ved den med varmen havde aftaget igen, hvor den pustede sig mere op i starten. Og så hvor den havde stået i isbad, havde pustet sig op, fordi den havde stået der i lang tid. Fremgangsmåden: man starter med at tilføre 5 gram gær og 1 gram sukker i hver af de 5 reagensglas. Derefter fylder man glasset halvt op med lunkent vand og ryster indtil at gæren den er opløst. Derefter behandlede vi reagensglassen ud fra følgende måde, med at vi tilsatte 0,5 ml saltsyre i det første og 0,5 ml NaOH i nummer 2. Og i det tredje satte vi isbad, ikke med hvor vi tilsatte noget, og den fjerde satte vi varmebad, og den femte gjorde vi ikke noget ved. Den stod bare. Derefter testede vi pH'en i alle glasene, hvor vi kan se nederst, at vores resultater er, at de alle sammen var på 6, undtagen nummer 1, altså både ved start og slut, undtagen nummer 1, hvor den er faldet i den med saltsyren. Så har vi den her kurve, og kurven den viser en graf over, hvor hurtigt enzymerne arbejder. Ud fra den kan vi se, at den røde streg viser, at enzymerne arbejder bedst under 37 grader, og den grønne graf viser, at enzymerne arbejder bedst ved 97 grader, og den blå graf viser, at enzymerne arbejder bedst ved 4 grader. Når man producerer halm som biobrændsel, skal man bruge et enzym, der kan klare forholdsvis høje temperaturer på et sted mellem 37 til 97 grader. Det enzym, man bruger til halm, er f.eks. fundet i en varmekilde på Island, hvor den havde alle betingelser, som halm skal behandles under. Enzymerne er altså med til at nedbryde sukkerkæderne, så der kan ske en fermentisering fra sukker til etanol. I dette forsøg fandt vi ud af, at vi fik fremstillet etanol ved gæring. Dette bruger man i biobrændstof, og til sidst kan vi sætte gæringsprocessen i forbindelse med biobrændstoffer, da gæring danner etanol, som er mere miljøvenligt end fossile brændstoffer, da biobrændstoffer er CO2-neutrale. Forskellen på fossile brændstoffer og biobrændsel, det er, at fossile brændstoffer, det er noget, der har været afskåret fra det naturlige kulstofkredsløb. Altså det vil sige, for eksempel hvis vi tager et træ og brænder af, så er det noget, som på et tidspunkt ville have været død alligevel, og ville have blevet omdannet til CO2. Fossile brændstoffer er døde organismer, der har ligget flere millioner år under jordoverfladen og er blevet sammenpresset og blevet omdannet til olie, som man så kan brænde af. Olie vil så, når man så brænder det af, tilføre mere CO2 til systemet,
igen. Altså biobrændstoffer er restmaterialer af organisk materiale, som vi så kan lave om til biobrændstoffer, som vi så kan lave, varme ud af, ligesom vi kan bruge det ligesom vi bruger de fossile brændstoffer. Herover ser vi et billede af kulstofkredsløbet. Vi kan se, hvordan kulstoffen cirkulerer i systemet, og hvor vi finder olien, det selvfølgelig kan være på bunden af havet, hvor vi så pumper det op, og så bliver det så tilføjet rundt i systemet. Det vil sige, at vi tilføjer mere CO2 til et system, hvor der i forvejen er meget CO2. Fordele og ulemper ved biobrændsel. Altså man kan sige, fordele ved biobrændsel er, at du vil altid have organisk materiale, du kan lave om til biobrændsel. Altså der vil altid være noget planterester eller døde dyr eller andre affaldsprodukter, som du kan lave om til naturgas, eller for eksempel halm, der kan laves om til bioetanol, som biler kan køre på. En anden god ting er, at biobrændsel altså det er et neutralt CO2-udslip, som jeg forklarede lige før. Det er ikke som fossile brændstoffer noget, der kommer udefra og bliver tilføjet i systemet, noget der har været afskadet. Det er noget, der alligevel ville have blevet til CO2 hen ad vejen. Altså man får nedsat den afhængighed af olie og benzin, vi har. Altså et land som Danmark bruger enorme mængder mængder af penge på at købe olie af oliestater. Der vil vi blive mere uafhængige. Ja, det er med tiden har det bedre kunne betale sig at vælge biobrændsel frem for fossile brændstoffer, da man ofte kan få noget tilskud eller besparelser, altså for den helt almindelige borger her i Danmark for eksempel. I gennemsnit betaler et biofyr sig selv hjem i løbet af 5 år, hvilket er ganske overkommeligt. Derudover er der også et tilskud, som man kan søge om, når man skifter til fornyelig energi i hjemmet. Så der er klart besparelser i forhold til, hvad der har været tidligere. Altså, ulemper, det er, at det er rigtig dyrt at investere i på den korte bane. Altså når du skal, for eksempel hvis du har et fyr og skal skifte ud, så vil det være billigere at købe et fyr, som kan tage fossile brændstoffer, end det vil være for et, der kan tage naturgas af det. En anden dårlig ting er, at altså, der vil selvfølgelig komme mere CO2, men der vil være mere CH4. Biobrændsel løslader mindre kuldioxid selvfølgelig, men en del mere, der vil ryge en del mere metan ud i atmosfæren, som også er skadeligt selvfølgelig. Man kan også sige, at produktionen af biomasse vil også kræve energi. Biobrændsler kan bruges både på centrale kraftvarmeværker og decentralt ude i de enkelte husstande, dækkende bioenergi omkring 15% af verdens energibehov, først og fremmest i udviklingslande, hvor det primært bruges direkte til opvarmning frem til produktion af elektricitet. Blandt de industrialiserede lande er brugen af biobrændsler mest udbredt i Sverige og Finland, hvor henholdsvis 17 og 19% af energibehovet dækkes af biobrændsler. Der skelnes ofte mellem første og anden generations biobrændselstoffer. Etanol produceret ud fra sukker eller stivelsesholdige afgrøder eller biodiesel produceret ud fra olieholdige frø karakteres som første generations biobrændstoffer. Første generations biobrændsel laves af stivelse og
sukkerholdige råvarer som korn, for eksempel hvede og majs, sukkerrør, og det er råvarer, der skal først skal dyrkes på marken, og derfor kræver et energiforbrug at styrke. CO2-reduktion er på mellem 35-90%. Størst reduktion er at finde ved etanol udvundet fra sukkerrør i Sydamerika. Anden generation i biobrændsel laves der tørret afholdige råvarer som halm, træ og organisk affald fra landbruget, industrien og husholdningerne. Fordelingen i forhold til første generation er, at det er affalds- og biprodukter, som ikke kræver energi at fremstille, som ikke er potentielle fødevarer. CO2-reduktion er på mellem 70-90%. Alkaners kemiske egenskaber. Vi har også lavet et forsøg, der hedder Alkaners kemiske egenskaber. Formålet med dette forsøg var, at vi ved den sådan her undersøge alkaners kemiske egenskaber, som repræsentant for alkanerne bruges som heptan. Lidt teori om det er for eksempel, at udskiftes et atom ud med et andet atom, en substitution. Hvis et molekyle består af en kovalent binding, som er polar, så vil molekylet også være polart. Består molekylen af en ren kovalent binding, så kan den være upolar. Opbygningen af molekylerne afhænger af deres spænding. Altså det vil sige, en enkelt binding vil have fri drejelighed og tetraederstruktur. Fremgangsmåde. Ved første forsøg, der vil vi undersøge først forbrændingen. Ved en fuldstændig forbrænding under tilførsel af tilstrækkelig mængde oxygen, omdannes carbonhydrogenerne til carbondioxid og vanddamp. Vi vil starte med at hælde nogle dråber heptan i en porcelænsskål, der er anbragt på en træfod og antænde den direkte med en bundsensbrænder ovenfra. I forsøg 2, der vil vi i 2 reagensglas hælde forsigtigt ca. 1 ml BR2-opløsning og 1 ml heptan. Glassene lukkes med en prop, og det kan vi se her på det ene billede, at vi hælder tingene i. Reagensglassene skal rystes, og det ene reagensglas det stiller vi derefter i et mørke, altså f.eks. i et skab eller indpakket i noget staniol. Det gjorde vi. Og det andet stilles på en tændt overhead protektor. For eksempel vi brugte en lampe. De 2 faser fra det reagensglas, der stod i lys, adskilles ved, at den første fase, heptanfasen, suges op med en pipette og overføres til et reagensglas. Vandfasen, altså også kaldet underfasen, som nu skal undersøges nærmere. Mens fetal tages et par dråber fra vandfasen, og de anbringes på et stykke universelt kartonpapir. Til resten af vandfasen sættes en dråbe AgNO3, altså UK, det reagensglas, der står i mørket frem i lyset. Efterbehandling. Vores første forsøg, der var sådan lidt sod øverst i flammerne. Hvis man ønsker en hvid flamme, skal der sådan være mindre heptan i, så der er muligt for ilt. Forsøg 2. Som man også kan se på billedet, så er det utroligt tydeligt, at heptan og BR2 opdeler sig i 2 fine lag. Heptan finder man øverst, mens BR2 er og findes nederst. Inden rystning af reagensglas, så vil bitrum befinde sig i vandfasen. Ved omrystningerne vil ditrum og heptanfasen komme i kontakt. Dibrum opløses i heptanfasen, da ditrum er mere opløst i heptan end i vand. Det er fordi, at både heptan og ditrum er uoplærte molekyler, og det kan vi finde ud af herovre på vores skema. Til sidst tilsættes der AgNO2 opløsning til vandfasen. Ag plus og Br minus vil danne tungt opløseligt stof, når AgNO2 og Br minus blandes. Det ene reagensglas, som stod i mørke, der er ikke sådan noget messen i forhold til det andet reagensglas. Og det kan vi tydeligt se her igen på vores billede, hvor stor forskel der er på lys og mørke. Vores diskussion er lidt, at fejlkilderne i dette forsøg kunne være, at man f.eks. dømmer forkert, hælder for meget i af nogle syre, for meget lys eller der er ledet lys. Disse fejlkilder kan selvfølgelig også gøre, hvis forsøg mindre korrekt eller troværdigt, men samtidig også forsøg, som er svært at lave fejl i, hvis man følger opskriften. Vores konklusion er, at vi hermed kan konkludere, at vores resultat blev som ønsket. Vi har fået et resultat, hvor vi tydeligt kan se forskel på den, der har været i mørke, og den, der har været under lamper. Og det kan vi derfor også binde sammen til vores biobrændsel.